Ja, så er jeg jo kommet til nissernes fest, ja. Og ja. Og det er jo den 23. december. Ja, vi fik jo slået troldmanden, og det var det vigtigste. Fik besejret ham, ja. Så nu venter jeg lige på de andre nisser, de kommer her om lidt, og vi har de her forpyntet det træ, vi skal hygge os på. Og så står der sandestop, stop her. Det betyder, at julemanden skal stoppe her. Og vi har fået en, sat en, en lys, kan man sige, en stjernelys op i træet her. Så vi kan fejre julen her. Ja, vi nisserne åbenbart, de fejrer både julen den 23. og den 24. Så jeg tænker på, at i dag er jeg med til fejren, for i morgen der skal jeg i hvert fald fejre julen sammen med, ja, sammen med min familie. Det glæder jeg mig til. Men nissen skulle gerne være på vej, og så kan jeg lige sige hej til ham. Ja, det blev hyggeligt at se nissen. Ja, igen. Ja, der er lige gået lidt tid her, så jeg ikke lige har set ham. Ej, det er kun nogle få dage, så ja, ingen gang. Så det blev hyggeligt. Og julemanden skulle også komme, fik jeg vide her, fordi han har også travlt. Han skal ud med julegaverne. Både den 23. og den 24. for han kan nå at være hele vejen rundt. Så det er meget travlt. Så nu tror jeg, hvis nissen kommer. Hej, hej med dig, Nisse. Hej og velkommen. Ja, jeg siger velkommen. Ja, tusind tak for... Ja, hej Emil. Hej med dig. Så kan du være her til vores årlige juletradition her. Ja. Og tak for sidst. Er det godt pyntet op? Ja, jeg håber du glæder dig. Nå, men jeg stikker lige op og ser til de andre nisser. Ja. Hvordan det går med dem. Så kommer de herned, og julemanden kommer. Godt, jeg smutter lige op. Nå, men nu skulle næsten lige op igen og hente familien. Ja, i alle hans nissevenner. Der kommer jo vist en hel del. Kommer vist en hel del her, som skal... Ja. Men så tænker jeg, så går jeg lige hen og kigger lidt på de ting der herhen, tænker jeg. Ja. Det vil jeg lige se, hvad det er for nogle nisse ting, de har her i skoven. Ja. Fint stjerne. Ja. Smukt med den. Smukt og elegant, det vil jeg nok sige. Ja, så tror jeg, at nissen kommer igen. Dag, dag. Er det ikke Emil? Ja, goddag, goddag. Jeg er skovnissen. Ja, det er mig, der ordner skoven og holder ro, når I mennesker ikke kan finde ud af det, holder naturen i orden. Og velkommen, velkommen. Ja, jeg har taget det fine tøj på i dag. Ja, som skovnissen. Bare normalt at have en grå trøje på, men ikke det. I dag skal jeg være lidt fint. Går det godt? Ja, nu vender vi bare på julemanden, men han kommer nok på et tidspunkt. Rigtig glædelig jul her. Jeg er den rigtige julemand. For man har set julemand, som har røde bukser på. Det er de falske julemand. Jeg er den rigtige julemand. Ja, jeg er den rigtige julemand. Ikke alle de der falske. Ja. Så gik den jul. Og jeg som julemand tager ud den 23. Ja, den 23. tager jeg ud med julegaver. 23. til den 24. så jeg kan nå at komme rundt til alle børn i hele verden med julegaver. Jeg har meget travlt. Og nu skal jeg ned og hilse på mennesket og skovnissen og hyldernissen og de andre nisser, ja, som bor her i landsbyen. Og de skal også have deres julegaver, for de skal fejre den nu, for de har kæmpet mod den her troldmand. Jeg kunne ikke besejre den, nej.
Jeg er julemand. Jeg kan ikke besøge sådan nogen. Men det kan nisserne. Det er derfor, vi har nisserne. Det er dem, der går først og beskytter julen. Ja. Så jeg skal derned. Og de vinker til mig. Det er hyggeligt. Så nu går jeg ned med julegaver. Og så må I have en rigtig glad jul, alle børn. Som det første i morgen. Men husk nu ikke at snyde. Ja, men det er, fordi børn godt kan stå op midt om natten og se, har julemanden været og lagt julegave? Men nej, den går ikke. Julemanden kommer kun, hvis I sover. Yes, ho. Rigtig glæde jul, kære børn. Så må jeg hellere komme derinde. Så jeg vil sige rigtig glæde jul til alle sammen. Og godt nytår. For nu kommer julemanden, og nu skal vi rigtig more os. Glædelig jul til jer alle sammen. Glædelig jul. Og rigtig glædelig jul og godt nytår til jer.